Hej, jeg hedder Amanda, og jeg er formand for HF og VUC Nordsjællands Kursistråd. Det er os, der står for fester, fredagscaféer og alle andre sociale arrangementer. Vi sørger for kursisternes faciliteter i orden. Vi sørger for borde og stole. Vi sørger for, at gangene ser ud, som de gør. Så det bliver bedst muligt for os alle sammen her på skolen. Vi er kursisternes talerør til ledelsen. Men vi har brug for jeres hjælp til at gøre skolen et bedre sted. Så hvis I har nogle idéer, så hiv fat i os, og så arbejder vi på det. Vi er kursisterne.